Færdig Elmas. Uha. Udligningen fra hollænderne totalt umarkeret. Bag de to centrale forsvarsspillere ligger John, som også scorede det første hollandske mål. Og 3-3. Det er utrolig meget plads, han får der. Fuldstændig fri bag. Prøv at se, 3 danskere ved hen mod forreste stolpe, og så en totalt umarkeret John. Er vel det rette. Men flot nok. Smidt ind. Indlægget af afslutningen fejler ingenting, men det er klart, at han må ikke stå så fri. Elmas. Elmas får lov. 3 danske spillere sat af, og så sætter han også til sidst Jesper Hansen af. En individuel stor præstation af Elmas, men det må ikke ske. Der sætter han først Kildentoft ind mellem Jeppe Brandrup og Trost, og så forbi Jesper Hansen. Ja. Det ser meget, meget nemt ud. Det er selvfølgelig flot driblet, men... Ej, hvor surt. Men altså, vi må også tage hatten af for sådan en præstation der. Men lidt for passiv ved specielt de 2 sidste mål. Ja, det er synd. Og 3-1-føring vendt til 3-4. Vi bakker alt for meget, og han skal have et skub på et langt tidligere tidspunkt. Det skub. Og det startede så godt, den anden halvleg her i Farum Park. Regnen holdt op, og danskerne fik scoret.